hedder mig Anders, og jeg kommer fra Sæbygårdsskolen. Og i dag der regner jeg med, at vi får en rigtig god kamp. Jeg håber selvfølgelig på, at vi vinder, men måske kommer til at stå uafgjort, da vi også forventer, at de er et rigtig godt hold. Ja, og mit navn det er Emilie Larsen, og jeg kommer fra HPR. Vi forventer at lægge et højt pres fra start, og ellers så forventer vi bare en god kamp. Ja.